Sådan. Den næste model er en benzinmodel med en primer-funktion. Primeren, det er den lille gummibold, der sidder her på maskinen. Denne trykker man 3-4 gange, afhængig af motormodel, hvorefter man går op, trækker håndtaget tilbage og trækker i snoren. Alternativt kan denne maskine også startes med nøgle. Det eneste man gør er at tage dødmandsgrebet og dreje nøglen.